Friends blev præsenteret af Boozt.com. Tag din familie med på et storslået eventyr. En hel generations største filmevent. Hold on! Harry Potter og dødsregalierne del 2. Køb nu på Combo, DVD og On Demand. Hallo? Hallo? Undskyld, skat, hvad sagde du? Jeg sagde bare, hvad skal vi have i aften? Fisk er nemt. 1. Krydder fisken. Tilsæt grøntsager og lidt fløde. 2. Bag cirka 20 minutter ved 200 grader. 3. Server med for eksempel pasta. Fødevarestyrelsen anbefaler fisk 2 gange om ugen. Lyt til forældreløse børns SOS. Bliv fader hos SOS Børnebyerne. Ring nu på 70 11 31 00 eller sms fader til 12 31. Er der egentlig forskel på teleselskaber? Yeah, ja, jeg har et mobilabonnement med masser af taletid. Og data. Og fri sms og mms. Og 3 bonus. Bonus? Ja, så optjener jeg point hver måned, så min næste smartphone bliver billigere. Ja, nå. Altså, så det er ens. Ja, ja, det er ens. Hos 3 sætter vi pris på loyale kunder. Med 3 bonus optjener du point hver måned, så din næste smartphone bliver billigere. 3. Et netværk til forskel. Søde Mikkel, luk nu op. Husk, hvad vi har snakket om med at være en god kammerat. Indimellem har du brug for lidt ekstra tid. Alle dage 8-21, også lørdag og søndag. Fakta, det er sund fornuft. Familyparken fra Kanal Digital er kåret til Danmarks bedste tv-pakke. Men uanset hvilken tv-pakke du vælger, får du selvfølgelig TV2 og fra januar også den nye TV2 HD-kanal. Bestil nu på 70 13 21 21, kanaldigital.dk eller hos vores forhandlere. Kanal Digital, Danmarks bedste tv-pakke. Lille, let og mobil. Det nye netbook Metion Akoya E1228 med Intel Atom-processor, der udvikles specielt til netboks og maksimal konfiguration. Som f.eks. dataturboen USB 3.0, Bluetooth 3.0 og fastboot, som giver lynhurtig adgang til internettet. Til 1.999 kroner fra den 23. november hos Aldi. Menu brygger te med lethed. Norm tekande af glas. En klar nydelse for alle sanser. Det smarte teæg gør teen klar, helt uden dryppende tefiltre. Norm Tekande gør det smukt at være praktisk. The future of photography. Samsung NX200 er et nyt systemkamera. Lille når det passer dig, men stort nok til at udvikle sig med. Future. The future of photography. Du har ikke en chance i den her, så du kommer helt per automatik okay. Til at være i baggrunden. Ja. Der er ikke nogen regler andet, end du skal score. Se, når Lars sætter sig med i kog på slottet. Så skal man lige bakke lidt væk, ikke? Jeg troede, jeg skulle med noget af stjernerne på slottet. Jeg vidste ikke, det skulle hedde Idioterne på La Santa. Og så er der nye udfordringer til baserne. Prøv at høre, piger, det er jo ikke grydeskærer, vi sidder med, vel? Siger du, mand, du kan kræfte med født som Superman. Det er den ultimative prøve at give til piger. Derefter skal vi et smut til Alarm 112, men først gælder det stjerner og baser i aften her på TV2.